Tænk på, om jeg kunne få et bjørneskind af dig. Er det noget, du har liggende? Non, mais après. Ja, den er god med dig. Jeg skal have den nu. Jeg vil gerne have mit bjørneskind nu. Oui, après. Nej. Pourquoi vous... Mais non, madame. Hvis du står og sælger et bjørneskind, og du ikke har bjørneskindet, det kan du sgu da ikke gøre, mand. Hvad er det for noget? Og du har ikke bjørneskindet. Hvad er det? Du er kommet med alle mulige åndssvage ting, mand. Nu kan det være nok. Lâchez-moi.